startede med at være alene om spillet, men efter noget tid følte jeg mig opsplittet. Og så var der dem, som troede de kunne stoppe mig. Det blev ved med det, sådan fortalte jeg bare. Fra en nar til legendens bar. På alle de ord, I gerne vil fremstille her. Jeg som en kaptajn styrer mit eget bord. Det er nok derfor, jeg holder haters i kort snor. Nu vil jeg ikke være dobbelt moralsk. Fra det gode, nu til det falske. Det er derfor, jeg holder det ægte. Og jeg selvtillid, jeg er bare sænkte. For I ved, at jeg er den bedste. Det jeg siger kan godt være indviklet. Og der er så meget, at jeg ikke føler mig tilknyttet. Og jeg prøver at komme til med nogen, men bliver altid skubbet.